Hvordan ville dit liv se ud, hvis du havde let ved at ændre de ting, der lige nu er svære for dig at ændre? Hvordan ville det føles at være dig, hvis frygt og bekymringer ikke længere var en del af din hverdag? Hvor mange riller er du egentlig fanget i, som styrer lidt eller meget af dit liv? De fleste mennesker er fanget i flere riller, end de er klar over. Det kan være vaneriller, bekymringsriller, stressriller, frygtriller eller overbevisningsriller. Og de riller former ikke kun vores fysiske liv, men også vores oplevelse af livet. Det kan fx gøre det svært at føle, at vi gør tingene godt nok. Det kan gøre det svært at være til stede i nuet og være glade og tilfredse. Men især spænder de faktisk ben for vores ønsker og drømme i livet. Enten fordi vi føler utryghed, frygt eller tvivl, eller simpelthen ikke tror, at vores drømme er mulige. De spænder ofte også ben, fordi vi ikke lykkes med at bryde de vaner og rutiner, som holder os tilbage. Så jeg gentager lige spørgsmålet. Hvordan ville dit liv se ud, hvis du havde let ved at ændre alt ovenstående? I maj og juni rejser jeg Danmark rundt med foredraget Ud af rillen, som handler lige præcis om det. Hvordan du kan træde ud af din rille på et øjeblik på en måde, der føles tryg, og som gør det let for dig at skabe det liv, du ønsker dig. Det er så meget lettere, end du tror, bare du ved hvordan. Har du aspekter af dit liv, du ikke er tilfreds med, eller håber drømmen, der ikke rigtig ser ud til at blive til noget? Bliver du tynget af gamle overbevisninger om ikke at være god nok, eller ikke at være elsket? Eller har du store ambitioner, men oplever kontinuerligt stopklodser? Hvis du genkender noget af ovenstående, så er foredraget Ud af rillen en af de allerbedste ting, du kan give dig selv i år. Den metode, jeg har udviklet, og som du lærer at bruge undervejs i foredraget, er faktisk intet mindre end livsændrende. Du får din følelse af kontrol og power tilbage, og ikke bare i dag, men for resten af livet. Er du klar til at komme ud af alle dine begrænsende riller? Så ses vi snart. Hej!